Hej YouTube, det er Manseman 114, Mathias her. Jeg vil gerne vise, hvordan man så renser sin PSP, hvis man har sådan en. Men så vi går bare i gang. Lige for den. Og så har jeg den her smart, jeg gerne vil vise. Så den hedder... Nu min gamer ikke lige så godt. Og smule, det kan være lidt bedre. Nej, det bliver endnu værre. Nu kan jeg ikke zoome igen. Nej, sådan der. Nå, der står Lucky Tree, hvis I kan se det. Og så står der Screen Cleaner med småt. Men det tror jeg ikke, I kan se. Nå. Men det er der sådan en klud her. Som er sådan en... Hvad er det? Noget blødt noget. Som man kan rende skærmen med. Men så går jeg bare i gang. Se en skærm. Den er ret fedt. Og herude. Herude, der kan den også være meget fedt. Og her. Så vi går bare i gang. Først så tager man sin screen cleaner, hvis man har noget. Eller man kan også bruge noget. Hvad hedder det? Du kan bruge, hvad hedder sådan noget. Når man sprayer på spejle og sådan noget, kan man også bruge. Eller ja, fjernsyn eller hvad man nu bruger det til. Men jeg bruger sådan noget her, jeg har. Så jeg sprayer det på, og så prøver jeg en ny her. Så jeg lige så godt. Og så. Det må jeg meget undskylde der. Det var ikke lige min mening. Ej. Okay, det er pinligt nu. Men det må jeg lige tage af jagt. Mobilen står ikke lige så godt på den måde, den står. Og jeg har ikke rigtig noget videokamera, så det er jeg ked af. Jeg holder den bare. Sådan, det må jeg snart undskylde forstyrrelsen. Men det går bare videre. Når det er gjort godt, så tager man en tør klud. Og så tager man lige og renser sig efter. Lad os lige stikke. Og så tager man ellers, og så propper den, og så der vil jeg anbefale, når man propper den tilbage i sit hylster, så vender man den med, skærmen nedad, fordi så kommer der ikke alt muligt støv og sådan noget på. Så kan jeg også lige få renset den her ring, der har den går også to til. Så tager jeg også den her Lucky Tree Screen Cleaner. Ellers tager jeg godt. Det må meget, meget undskylde, det beklager jeg. Okay. Og så lægger man ellers den her tilbage. Lukker. Og så er den færdig. Ja, det var så det. Tak fordi I ville se min film, hvis I nu har set den. Og hvis I vil være søde og subscribe og rate den. Jeg må også gerne lægge en kommentar, hvis det er, I har lyst. Så tusind tak. Hej.